Hvordan får du det bedre af at spise kemifri kost? Du får det bedre mentalt. Du får det bedre fysisk. Du får det bedre inde i dig selv, i din sjæl. Du får mere energi. Fordi når du lever rent og kemifrit, så alle de her kemiske stoffer, som du ikke har brug for, det kan gå ind og gøre mere skade end gavn. Derfor, hvis du spiser sundt og kemifrit, så vil din vibration også blive højere samtidig helt automatisk. Så jo sundere du spiser, jo bedre. Og hvem vil ikke have en høj vibration? Det vil du vel gerne. Så prøv at lave din mad selv. Spis fra bunden af. Og læs altid på varedeklarationen, hvad der er i det produkt, som du køber, hvis du køber et færdiglavet produkt. Og så er der også bare noget, som du skylder dig selv. At spise sundt og kemifrit. Jeg smider en link nedenfor i beskrivelsen til, hvor du kan se, hvilke fødevarer jeg anbefaler i forhold til kemifri kost. Så kan det være, at du får nogle gode idéer der til, hvad du kan spise. Og læs mere inde på englehjælpen.dk. Abonner gerne på kanalen for at se mine videoer. Vi ses i den næste video.